Hallo? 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 Ja, meget morsomt. Nu kan du selv prøve det. Glædelig Halloween, snotvalp! Den var god, Bones. Se lige hans fjæl, hvor grineren! Du må altså ikke have venner på besøg. Hvem er det? Det er Bones. Hvad så? Han spiller i et band. Nemlig? Men i hvert fald, skatter knas. Lad os ikke diskutere reglerne, okay? Du er oppe langt over din sengetid. Ups. Nå, nej, det er noget andet. Hør lige! Wow. Du har ringet til naboen. Det er flot. Jeg brugte tilbagekaldsknappen. Han ringede til mig. Hvem ringede til dig? Nippercracker. P.S. Han døde i dag. Du lyver. Nej, jeg gør ikke. Han døde, og nu bliver jeg ringet op fra hans hus. Mm. Et opkald fra de dødes rige. Jeg lyver ikke! Åh, han lyver ikke! Vidste du godt, han ikke løg? Helt ærligt, kom med hende! Er det en hende? Må jeg? Ej, kom nu, hvor klamt! Kom nu, Bones! Vent et øjeblik nu! Jeg tror, hun har problemer med vejrtrækningen. Hun har vist noget siddende i luftrøret. Rolig, jeg kigger på det. Nej, lige okay, Bones, hold så op! Ned i stuen, nu! Beklager, knægt. Jeg kan ikke lege mere. Du er bare så sjov. Ja, jeg ved det godt. Og jeg anstrenger mig ikke engang. Det kommer bare. Nu holder du op med det der.